der. Men det næste er så, jeg skal også have det her på den anden side, det op og ned. Det bliver da meget, altså hvad skal vi sige, at, dit, at når man siger, tænker på det her, det er sgu sådan første gang, første gang, ja. Så synes jeg, det er rigtig flot. Thank you.